en sej bøllehat, hvis man ikke skulle have set det. Og vi stiller op med følgende spillere. Nummer 1, Alexander Bruns. Nummer 2. Vores klub er det hele, der er Jalle Emil Bak. Han er 9 år gammel. Sabiok mod Djibali. Stærk lader Djibali! Ser her, det er simpelthen højt, højt niveau for Hisam. Han får holdt Mølgaard væk alligevel og får den ned. Og en kanonredning her, som vi har talt om mange gange, der hvor vigtig, hvad vigtigheden i at have en keeper, som simpelthen kan redde point. Det er utrolig vigtigt. Så der stod en helt perfekt brunst i kassen der. Stærk reaktion. Godt lader Hisam også. Det touch der, og får en god afslutning på os. Jeg synes, vi så i første. Svendsen kan skære ind i banen, kan også få afsluttet Sander Svendsen, det er smart! Og så har han fået ind, og det var præcis, hvad Andreas Alm sagde, at han kunne trække ind i banen. Inden at afslutte, og så kan han se det ske, så må en træner også føle, at han har en heldig hånd, for det er i hvert fald. Andreas Alm taler om dybdeløbende, kommer ind. Og får sparket. Er det igennem benene på Kolinger? Ja, det er smart, det der. Ja, og Alexander Bruns, som bliver fanget lidt på det forkerte ben. Det er svært. Mere eller mindre. Appeller for, at Kolinger skulle lave noget mod Djibali. Det synes jeg nu ikke. Til gengæld smider Vejle bolden væk. Det giver mulighed for Svendsen, der klasker den ind! Sikke et mål af Sander Svendsen! Og sikke et tidspunkt, det kommer på! Et gyldent indhop for Sander Svendsen, som meget, meget vel kan være med til at give OB overlevelse i den her Superliga. Nu kommer de. Første gode indgreb for Kolinger. Det der, det kasse, men hvorfor sætter Alexander Brunsen i gang? Hvad er det, han skal nå? Altså, fornemmelsen i kampen her. Tag temperaturen. Der er ingen grund til at sætte den hurtigt i spil. De har et point. Lige nu, der skal de overleve. Og dommeren har lagt minimum 3 minutter til kampen.